så er du med her ved Rådhuset og den store, fantastiske plads, hvor de to gange om året, den 2. juli og den 15. og 16. august, hvor der nu er, har et stort, stort hestevæddeløb. Og nu tror jeg, du får en lille forsmag på, hvad det her det er. Kig lige med herover. Inden planen er, at David og jeg skal op i Rådhustårnet, som du har heroppe. Der. Der er virkelig sådan et liv, altså jeg bliver næsten helt bevæget over at opleve. Hør lige folk synge og være glade. Færdige med demonstrationen rundt i byen. Så fantastisk fest. Og nu er der bare skabt en stemning, som du kan få lov at være en del af. Er det ikke skønt? Jeg kan altså næsten blive bevæget over det, fordi jeg synes, det er så stort og så flot. Det går langt ind under huden. Wow. At du stod her sammen med mig. Dig, der kigger med. Det er kæmpestort. Det er en fantastisk oplevelse. En temperatur omkring 30 grader. En vind
du kan se, der er lidt skyer, men det regner ikke. Kæmpe stemning, stor, fantastisk oplevelse af en kultur, en stolt kultur. Traditioner, der er nedarvet igennem århundreder og århundreder. Nå, lad os se, om vi kan finde den kirke. Det er altid trygt at gå bag David, for den er så høj, så han kan orientere sig. Det er sådan der, han kigger, og det er sådan cirka her, jeg kigger. Så kan du godt se, der kan det være lidt udfordrende, men nu giver vi det lige Davids perspektiv. Ser du en kirke, David? Ingen kirke, siger David, men han har et kort. Vis kirken på kortet, og hvor vi er. Lige det der. Vi kigger lige med. Se, vi har lige været lige præcis derinde, hvor vi skulle have været oppe i tårnet. Og nu er vi på vej hen til den kirke, håber vi. Og vores motorcykler står cirka hernede. Ja. Lad os komme videre, hvis vi kan. Det er lige præcis det, der foregår på dagen.